Jonas, nu sidder du og kaler på din lille hund. Ja. Der er jo mange, der tænker, har han drukket lidt meget energidrik, ham der? Altså mig eller hund? Ja, nej, dig. Nej, er du kaffe? Er det bare kaffe? Ja, jeg drikker rigtig meget kaffe. Men man skal passe på, at man ikke drikker for meget kaffe, fordi så kan man godt få det dårligt inde i maven. Nede i maven? Ja, i maven. Har du lavet en balloon? Ja. Jonas? Ja? Vi har jo lige siddet og filmet til ugens One Take. Det har vi. Kan du måske fortælle de søde mennesker, der besøger den her Facebook-gruppe her, hvad det er, at de ligesom kan forvente sig? Nej. Nej? Jeg har simpelthen drukket for meget energidrik, til jeg kan forklare det. Altså, hvad man det kan forvente sig af livet, eller? Nej, af programmet selvfølgelig. Er det her program? Mm. Det bliver skide sjovt. Ja. Det er et godt program, synes jeg, ja, vi har fået lavet. Det er et af de bedste programmer. Der er lavet faktisk. Hvor mange er det, I har lavet? Hvor mange One Take programmer? 172, tror jeg, det er. Det her, det er det bedste ud af de 172. Ja. Det er det bedste og mest underholdende program. Så det bliver sjovt, og der er meget indhold, og der er fornuftige samtaler. Mm. Masser af jokes, og det er mega godt. Og ja, der er også rigtig meget vigtig info. Info, som man aldrig nogensinde har hørt før. Ja. Det vil være dumt ikke at sige det. Ja, det vil være dumt. Ja. Det skal I gøre.